I går den 1. oktober 2019, der kører klokken 6:01, kører linje 42 mod Ballerup station. Klokken 6:05 kører linje 164 mod Ballerup station. Klokken 6:13 kører linje 42 mod Nørreport station. Klokken 6:17 kører linje 164 mod Nordhavn Skudhavnsvej. Klokken 8:31 kører linje 164 mod Tuborghavn. Klokken 18:27 kører linje 164 mod Hellerup station.